God aften og velkommen til de sene regionale nyheder. En tysk turist var i dag tæt på at drukne ud fra stranden ved Søndervig. Til alt held opdagede en sygeplejerske, at han lå livløs i vandet. Den tyske turist var ude at bade uden for det område, som livredderne i Søndervig ellers holder øje med. Tilsyneladende blev han overrasket af 2 store bølger og kom i vanskeligheder. Heldigvis så en sygeplejerske ham i vandoverfladen. Jeg tror, han ligger og laver flydeleg i vandkanten. Men så kan jeg ligesom se, at han slet ikke bevæger sig. Hun får tilkaldt hjælp, og manden bliver trukket ind på stranden. Han trækker ikke vejret og er helt blå i hovedet. Jeg synes, det er skræmmende. Jeg var ikke klar over, at han faktisk er druknet. Hun giver livredderne førstehjælp, og efter et par minutter kommer der igen liv i den tyske badegæst. Livredder kommer til med ilt, og manden når at komme så meget til sig selv, at han kan snakke, inden han bliver kørt til observation på Regionshospitalet i Herning. Jeg er stolt, men jeg er også lidt rystet stadigvæk. Men jeg synes også, det er en god oplevelse, og jeg har hørt, at han har det godt, så det glæder mig rigtig, rigtig meget. Og så kan jeg fortælle, at badning er blevet forbudt på Bredalgård Strand i Humlum i Struer Kommune. Det skyldes for mange bakterier i vandet. Der er blevet målt for mange E. coli-bakterier, og derfor har embedslægen anbefalet, at stranden bliver lukket, indtil der ligger et resultat fra en ny vandprøve. B&O er måske på vej med et nyt produkt. Det er dog ikke B&O, der selv har tænkt kreativt. De har besøg af 40 studerende på Innovationscamp. De er kommet med deres bud på fremtidens produkter. Her i rummet sidder 40 studerende og sveder over deres opfindelser. It's really hard to cut. Og selvom det er high-tech og fremtid, så bliver der alligevel klippeklistret. I morgen skal deres opfindelser præsenteres for B&O's topledelse. We're going to be needed for the presentation tomorrow. Men vi har fået en forsmag på de nye produkter. Náš tým navrhl multifunkční náramek pro moderní ženu. De studerende har arbejdet på tværs af sprog. It's hard to find a common language, not only as English, but also in our ideas. Og på tværs af fag. We have designer here, there are engineers, there are programmers and electricians. We have all kind of different people. Og ud af samarbejdet er kommet forslag til nye produkter til B&O. We have invented this television, which the screen pops out this way. Selvom det første er i morgen, at topledelsen skal se, hvad de unge talenter har opfundet, så har B&O allerede forelsket sig i dette produkt. Zaprojektowaliśmy coś w rodzaju pilota, który wygląda jak dekoracja, ale za pomocą kilku gestów, kilku ruchów możemy również sterować tym różnymi urządzeniami, które posiadamy w domu. Fabrikken har allerede søgt om patent på ideen, og det ser godt ud på CV'et. I can use, for example, that I work for B&O. It's a good thing. B&O vil nu undersøge, om fjernbetjeningsterningen kan videreudvikles og sælges. I think that after 2 years, I could see it in B&O shop, and I could actually play with it and said, wow, it looks really familiar. Det er 4. gang, at B&O holder Innovationscamp, og der er planer om at fortsætte i hvert fald 3 år endnu. 9% af danskerne overvejer at stemme på Fælleslisten, hvis partiet bliver opstillingsberettiget til Folketinget. Og det gælder altså vælgere fra hele landet. Det viser en ny Gallup-undersøgelse i Berlingske i dag. Alligevel føler Venstre sig langt fra truet. På campingpladsen holder folk fra hele landet ferie. Hele det land, som Fælleslisten nu er ved at indtage. Kunne du finde på at stemme på Fælleslisten? Det kan jeg måske nok, hvis jeg får at vide, hvad de står for. Vi har jo den samme problematik på Sjælland, som der er mange steder i Jylland, og det man oplever er jo, at de små lokalsamfund falder fra hinanden, og det forstår jeg godt, at folk gør oprør mod. På trods af de gode tal, så tager Venstre undersøgelsen med sindsro. Når man går ind i stemmeboksen, der er om et godt 1 år eller 1,5 år, så tror jeg, at folk vil vide, hvad de stemmer på. Og så er jeg i tvivl om, at alle de stemmer, man mener, der er forsvundet fra Venstre, som jeg mener generelt er for alle partier, de vil komme tilbage igen. Dermed har Venstre ikke planlagt nogen direkte aktion for at hente de tabte stemmer tilbage. Men Fælleslisten har ramt hele det danske kort. Hvis man kigger på tallene, så viser de, at 14% af nordjyderne ville overveje at stemme på Fælleslisten. 12% af sjællænderne, 12% af midtjyderne, 10% af syddanskerne, mens kun 3% af københavnerne vil sætte deres kryds hos Fælleslisten. Formanden for partiet er på vej til sit nye erobrede område i København for at optræde i 2 forskellige tv-udsendelser. Og han er ikke bange for, at stemmerne smutter igen. Hvis de virkelig vidste,
hvor harme folk er herude, så tror jeg nok, at de vil tage det lidt mere alvorligt. Det er helt klart, at det her med, at man gerne vil stemme på fælleslisten, det tror jeg altså er lidt af en døgnflue. Tilbage på campingpladsen er folk positive over for fælleslisten, men de to partier er dog stadig uenige om, hvorvidt fælleslisten ender på Christiansborg. Jamen det er jeg helt overbevist om, at det er vi til november næste år. Sidder fælleslisten i Folketinget til november næste år? Nej. Og fælleslisten er ved at oprette en partiforening på Sjælland. Den her, det er en pose vat. En pose vat? En pose vat. Ja. Ja, sådan. Det her, det er et hjemmelavet træben. Ja, den her lampe er rigtig spændende. Den hænger her lidt sådan amputeret. Og der er mange flere spændende ting på hylderne. Se med, når vi besøger Viborg Stiftmuseums magasin. I morgen til frokost sender vi kl. 11 et afsnit af serien Koret. 12.30 er der på TV MidtVest Mokka, det politiske magasin Krydsfelt. Om et øjeblik er der vejr og så sportsnyheder med det seneste nyt fra Tour de France. Til MidtVest takker af for i aften.